Velkommen tilbage til en ny subserver opdateringsvideo, og det er til min subserver nummer 4, som sagt. Jeg har 4 subservers, nummer 1, 2, 3 og 4. Og min subserver nummer 4 kører Sky Factory 4 version 4.0.3 med det, der hedder Prestige Mode Enabled. Så denne video vil jeg ikke vise, hvordan man installerer Sky Factory via Twitch Lawson. Det kan I se i den video, jeg linker til heroppe i hjørnet, eller nede i beskrivelsen på denne video her. Det, vi fokuserer mig på denne video her, det er, Andrea, hvad Prestige går ud på. Så Andrea, vi skal først lige tilføje min server, og det er subs.scare.bush.dk, :25604. Done. Og nu er vi 2 server. Og så kan I se her, det her det er en normal skyblock, hvor Prestige er enabled. Og det er, det er sådan en progression mode, style af modpack. Ligesom man kender fra mobilspil, hvor man er, det er sådan et idle klikkerspil, hvor man er, kommer vist tid, og så er det nødstændigt, man starter forfra. Det er lidt det samme. Sådan ish, men man ser, det ser meget bekendt ud, det er en fuldstændig start, samme startøje som den anden, hvor man går ind og går ind på pressplayen her, whoop, og så får man sin egen ø. Det, der er så specielt ved den her modpack er, det er, at Prestige Enabled. Først gang du logger på, så er det sådan et stort, fedt skilt, hvor der står, at Prestige Enabled på den server her, man skal trykke P foran det og se mere om det. Der. Hvis den her ikke kommer frem her, så er det fordi, at inde i controls, så er det er noget, der hedder fancy. Skal vi se en gang her. Der er en af... Hvis du trykker på key her, og p, så er normalt er der en andet... noget, der hedder fancy blocks, eller noget, et eller andet, der også har p, så skal man lige der og nulstille den, og sørge for, at den er ikke rød, men den er hvid. Så. Men det der Prestige Enabled, og Prestige, der kan få unlocke forskellige ting. Lige nu så har jeg 0 prestige point, og den måde man får prestige point, det er ved at gennemføre achievements. Så hvis vi kigger på den her achievement her, så når du har gennemført alle de her quests her, så unlock den her sådan, yeah you win, complete all the achievements on this page, and you will award you with 1 prestige point, eller point. Den point kan du så bruge på, til starten, men så skal du bruge den her, du har ikke andre muligheder nemlig, så skal du unlocke Zen Garden, hvor du unlocker hopper bonsai pods. Så dit første run her, så har du kun bonsai pods, men du har ikke hopping. Og så efterhånden, som du får gennemført flere og flere af de her awards, så unlocker du flere prestige point. Men som I kan også se her, der er kun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pages. Det vil sige, at man kun kan få 8 prestige point. Og hvis man går og kigger på prestige point her, for eksempel, så er den her, den kræver 100 prestige point. Og det er det her, den her tilfælde er... Paraboxen kom ind i billedet. Den her kasse her. Den her kasse her, den sætter man ned. Og når du sørger for, at hvis du kan give den 10 millioner RF på 10 minutter, så kan den generere et prestige point. Det, der så er lidt specielt ved den her boks her, den tager en backup fra serveren af. Den laver et backup point, og når du så starter den her Parabox, og når du så stopper efter den har genereret det her point her, så spoler den tiden tilbage. Så alle, der er på serveren, skal ligesom være enige om, at man spoler tiden tilbage. Det, der så er lidt snyd, nogen kalder det, er, at de ting, man har i sit inventory, den tager man med tilbage. Det vil sige, hvis jeg havde en blok her med en kiste med diamanter, og jeg startede med en parabox og sagde start, så kunne jeg bryde den her kasse med diamanter, tage det i min inventory, og når så min parabox, den har genereret et prestige point, og jeg ruller tiden tilbage, så vil kisten med diamanter stadig være der, plus dem, der er i min inventory. Nogle siger det snyd, nogle siger det er duping af items, men det er en game mechanic, som er mening, man skal lave i modpacken. Der vil nok komme nogle tweaks og ændringer på den, fordi der er nogen, der mener, at den er lidt for overpowered, og det mener modpack developeren også. Så der kommer nok nogle tweaks til det, men det er en intended game mechanic. Men så til at starte med, så er man begrænset på, hvad man kan lave. Hvis jeg går og kigger her, og skriver bonsai pods, så har jeg kun en enkelt bonsai pod, men jeg har ikke nogen hopping bonsai pods, fordi jeg har ikke unlocket endnu. Så hvis jeg går og kigger på P her, så vil jeg se her, vi har forskellige ting. Den her, det er den første, du skal gøre. Du kan ikke bruge den, før du kan ikke tage den her, før du tager de andre. Så har vi forskellige med Mythical Connection, det er Mythcrafts at lave dimensioner. Overskevæsen er heller ikke stået par, så til som default, det er noget, man skal enable. Det samme med Mythical Agriculture, det kræver for eksempel 10 prestige point. Så kan man blive en android, der er en seer, der smelter, skal man også unlocke.
Og Flux Network til Wireless Transfer skal man også unlocke. Så der er en masse forskellige ting, man skal unlocke, og det kan man gøre ved de her prestige point. Så det er en lidt anderledes måde at gøre det på. Jeg synes, den er ret spændende, så andre der. Det er det, jeg har været til at prøve. Det her, det er min alt-karakter. Så du ser, jeg hedder Psycho 1976. Jeg måtte bruge min ekstra karakter til at lære at teste min server, som ting og sager. Så jeg er stiv i dag. Simpelthen. Men det var den update til den her server her, og det her afsnit kom ud samtidig med min første afsnit inden for den her server her, så det kom ud parallelt. Så når den her episode kom ud, så kommer der også et nyt afsnit, eller første afsnit inden for den server her. Og bare roligt, Project Ozone 3 er ikke glemt, jeg skal stadig nok lave en video for den server her også. Yes. Det var det for den her update video til min subserver nummer 4, hvor vi spiller Sky Factory 4 i det der med det der hedder Prestige Mode Enabled. Yes, vi ses inde på serveren. Hej hej.